bei den Marken. Nee. Komm. Hallo, seht ihr, Leute, das FIFA. Ich bin nicht vor dem Dach gehen. Das war das PSC. Banane, der Dummy. Aber die war ohne, die ist mir so ohne. Die Linie ist eine Welt von Formation, die da. Das ist gar nicht genug. Ich habe den Brill Diamant gelernt. Ich glaube, das sind Diamant. Ich glaube, das ist die Pause. Und die Diamant. Stærk, mor Lars. Hvor er det godt, jeg bruger? Vi kan også lige lave kiggeren til ham, hvor vi ikke kan se ham. Hvad skal det næste være? Den laver vi sove på, så vi bliver træt. Det er så varmt, mand. Du fatter ikke, mand. Kom nu, mand. Hvad skal det næste være, hvor er det godt, mand? Jamen, folk der sådan spiller smart, sådan der, sådan noget, det er bare underligt. Så får han sgu igen. De kan ikke... Det er brede diamant. Er det ikke det? Det ser godt nok mærkeligt ud. Ja, det er hele, det hele er crowded der. Hvad betyder det? At det hele er samme crowd. Tom skal faktisk den 4-3-3. Jeg glæder mig, at vi skal se det. Jeg kan da. Se, ja. Han bruger kvadrat og del, vi sælger ikke som baks. Vi ser godt nok mærkeligt ud. Er det ikke femmands? Nu bliver jeg i tvivl. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jo, det er det. Jo, det er det. Kom, hvis vi ikke er kloster, man. Jo. Det må være 5-2-1-2, så. Men jeg spiller bare, står bare meget mærkeligt i den. I'm the king of New York, Melo! Kom nu, Anders! 3-0, ikke så meget fisk, bare spist. Altså 30, okay, verdensmest. Har vi en ny UFC? Jeg har ikke flere, jeg har ikke flere på hus. Lige at slappe af. Og Anders, det er bare soda som i kampen.
Du ender med at prøve at samle jubelscener af spillet. Haha, der er inde i min chat, der skulle sådan noget komme nu, Damie. Jeg fører 3-0 med tidsspår. Og skønt. Det kunne være en af mods, der laver en afstemning. Hvad for en jubelscene, du skal lave næste gang? Ja, det kan være koldt. Ej, hvor jeg er dum. Hvad lever jeg da? Det er jo ikke dum. Forhold til igen, hvordan? Det man skal udnytte i femmands, der var de ingen kanter her. Nej, hvorfor skyder jeg ikke bare? Let's go, baby! Hvor er det varmt, mand? Det kunne du ikke starte tør for julescenen. Jo, vi er nødt til at starte forfra. Kan vi nå på YouTube og finde nogle nye? Hvor du vild, mand. Skifter han med at have nogen klar? Jeg har sendt nogen. Hvem skal du med at køre dem forfra? Nej, uff, i pausen, ja, så tænker jeg mig lige om, jeg kan nemt finde på nogen, der er sjov. Ja, så kan han fløjte, ikke? 5-0, så bare lige 5-0 i anden halvleg, selv to cifre. Det er allerede snart tennis-cifre. Skiftet skal jo give ham en dans. Nu skal vi lige tænke. Ja, lav dans. Hvilken dans? Det er den der, du ved, den der tager så sygt lang tid. Nå, den? Ja, den laver jeg. Jeg har to. Ja, den, og så har den der Neymar nogle gange lavet. Jeg har så også virket sådan noget mere defensiv. Han manglede noget, når han kom helt frem. Altså omkring mit felt. Så har han jo kun sine to angribe. Nej, han er jo ikke bedre, når han er det felt rigtigt. Nej, nej. Men når han sådan kommer nærmere, så... Hvis jeg, så lad mig sige sådan, når han bare kommer over min bane halvdel. Ja, man. Du kan få en dans, kan du? Han kan få en dans. Så er der danselektioner, men han skifter. Skal du op og lege med på kameraet, altså du skal også lave den i virkeligheden. Det er næsten en for kvind. Kreuz, kom nu råb. Hey, for mit dame formular, hey! Kom nu! Altså også, han begynder at fortryde det der tweet, der. Det er bare til, eller... Det er bare noget, jeg tror, jeg ved det selvfølgelig ikke. Han er siddet i går og spurgt, om han kan få mod. Quitter han. Han kunne ikke sige. Hvad siger du? Det er bare Hedegaard, der har spurgt, om du kan gøre ham til mod. Altså Andreas? Ja, Andreas vil jeg. Hvad hedder det? Det hedder Grønne? Ja, det tror jeg. Sådan der. Han er mod nu. Det håber jeg. Ja. Er det sådan lige har nogle jubelscener? Det kan jeg godt forestille mig. Sådan et Hedegaard team. Ja, det er nok derfor, jeg. Det er nok faktisk bedre. Din keeper. Hans keeper kan jeg redde, han var nødt til at redde den med sin forsvarsspiller. Så der er mål nu, jeg kan sige det. Der skal simpelthen være mål nu. Men det er der ikke.
Hvorfor spiller man simpelthen 5-mands, når man er bad 5-0? Det er jo klart, så kommer det ikke bagud 6-0 jo. Han. Jeg skal prøve at ægge ham, ligesom det var tennis, mand. Ja, det er nu. Du er så heldig! Åh, han må bare smække for et mål. Så føles det næste, hvor en kamp er tabt. Det spiller også meget bedre end de der alert i mine ører. Du er så heldig! Nej, nej. Kan du ikke spørge mig med? Jo. Tak. Er det med, du vil have? Jeg smager bare. Ej, ej. Det er det her. Ja, se, hvor god alles. Jeg kan ikke mere. Jeg får den tårer. Okay, hvad er det der? Er du blevet gymnast eller hvad? På toppen, ikke? Kom, alles. Let's go. Fuck, er det for en jubelscene, det der? What? Jeg skal være ærlig, du er ikke engang den, der jeg prøvede at lave. Det er fedt nok, du bare slæber ham ud der. Så han bare bliver slået. Nej, jeg har en ny. Den laver jeg også altid. Oh. Katie, han har skrevet, hvem er det, du skider på? Det er en fra Polen, der har lavet sådan et tweet, sådan, hvor han gjorde grin af mig i søndags. Fordi, jeg kan ikke forklare det. Jeg tror ikke, du sådan ved, hvis jeg forklarer, hvad det er, han skriver om. Han lavede et toxic tweet om mig i søndags. Så jeg skulle lige try det mod ham. Og så har vi ellers bare lavet nogle forskellige jubelscener på. Der kommer en ny nu. Nej, det går der ikke. Rolf, jeg tror du glæder dig til at se den nye. Hvad er hans Twitter? Damie i FIFA, tror jeg. Ej, okay. Og Damie, du er så god. Så vi score igen. Det er ikke sikkert. Jeg føler sig ikke kampen er tabt, hvis jeg ikke får scoret i mig. Det er sådan en fed jubelscene, jeg lige har i armen. Nej! Han må bare ikke score et mål. Jeg er 6-0 lige, okay, så jeg har vundet det første sæt i tenniskampen. 1-0. Vi mangler. Jeg tror, det er BO3 eller BO5. Det er BO3, det er ikke finalen. Kom, bare lige et mål med. Og den er så fed jubelscene. Man kan simpelthen ikke gå glip af den. Den skal være der nu. Nej! Ja! Nej! Det er så heldig. Pause, vi skal råbe med. Det er nu. Det må snart være nu. Jeg føler lidt, at det er sådan en kamp, hvor der står 0-0, fordi jeg ikke har skudt i så lang tid. Du er så heldig, altså, at du ikke engang bare prøver at score den mod. Hans nye tweet. Hvad er skrevet? Åh, hvor fedt. Hvad er skrevet? Han har lavet et hvidt flag. Hvorfor? Et hvidt flag. Det er sådan et symbol for krigstiden. Sådan en, du ved, anmodning om våbenhvile. Så at krigen ligesom stopper i forhold til, at du smadrer ham for meget. Ja. Har lige set det også. Ja, nej. Åh, det er synd for ham, mand. Ej, det er fucking fedt, det der. Åh, det er klasse. Nej, og jeg ved bare, at jeg laver 20, så jeg bare kan score et mål. Så fucking ringen, hold kæft, hvor er det sygt.
Altså, nå, men altså. Kom. Der skal lige være et mål nu. Hvor er jeg rent? Åh, der findes mig. Kom. Kom. Nej, nej, nej. Jeg glemte at løbe til.